Goddag igen, så er der tid til lidt mere chilismagning. Den her gang der skal vi have en Aji Lemon. Det er sådan en lille gul sag, som ligger på 50 til 100.000 Scoville. Og igen, der kan jo se, at den er ikke særlig stor, men den skulle alligevel være, efter sigende, være ret kraftig alligevel. Så lad os se, hvad den siger til mig, og hvad jeg siger til den. Jeg flækker den lige herovre i to. Den her gang der er jeg knap så hardcore og tager den helt en, tror jeg. Jeg tager en halv. Godt. Sådan en lille bitte fætter her. Og så er det kun én ting at sige. Skål. Den var ikke så stærk, synes jeg faktisk ikke. Ikke taget i betragtning af, i forhold til den jeg spiste i går. Jeg synes ikke rigtig toget det har ramt mig endnu. Så vi ses næste gang snart med en ny chili.